Velkommen til Børnepartiet. Velkommen til Emoji News. Vi har fået besøg af Anders Samuelsen i studiet. Og Anders, jeg har et spørgsmål til dig. Hvad? Er du forelsket i mig? Er det det, du antyder? Du, oh, ikke sige noget. Du må ikke sige noget? Nej. Hvad synes du om den nye skolereform, hvor børn skal være længere i skole? Er du sur på mig nu? Jeg svarer på spørgsmål. Du må ikke sige noget. Nej. Du er sur over den nye skolereform? Det er jeg. Du må ikke sige noget, Anders. Du er godt nok dårlig til mig. Hvorfor er der så mange skoler rundt omkring i Danmark, der lukker? Du er vild med, at penge flyver rundt i luften. Så vi er enige om, at du tjener mange penge? Det er vi ikke. Hos! På mange skoler er der ikke råd til at have svømning på skoleskemaet. Hvorfor? Brug emojisene, ellers så forstår jeg det. Jeg forstår det ikke. Igen, du tjener mange penge. Du tjener rigtig mange penge. Du skal have mange penge, så derfor så bliver svømning afskaffet. Djævlen er sur. Okay, godt. Du er meget træt. Du er meget træt, du tjener mange penge, og du er vild med lille djævler. Godt. Ja, du er nok den dårligste, der har været her til det her. Jamen, det er ikke også fordi altså... du ikke kunne tie stille. Ja, det er fordi du er så fræk. Gider ikke. Altså helt ærligt. Vi ses, du gamle. Joachim. Hej. Nå, men jeg fik da lov til at beholde den her, så vidt jeg forstod. Den kan jeg ikke løbe med. Og så tror jeg, at jeg tager ham her med hjem, Joachim. Men Lars Lykke, han må klare sig selv.